Men vi kan jo starte med at sætte en intention. Og lige åbne et felt af en kanal her, en fælles kanal, som vi begge to træder ind i. Så vi kigger på det samme energetiske lærred. Imens vi siger ja tak til at tage det ned, der måtte komme til os, hver især. Og som enten er til vores eget, eller til andres, eller universets højeste bedste. Så får jeg også bare lidt lyst til at sige tak for energier, altså tak til energierne, for ligesom at understøtte os, når vi sætter os og laver det her arbejde, og åbne op for den intention, vi har med at åbne for feltet. Så tak for, at I ligesom er her og støtter os op i det arbejde. Det er vi meget taknemmelige for. Den energi, jeg får ind i nu, den er meget, jeg tror det er sådan noget Maria Magdalena-energi. Jeg tror faktisk det, altså jeg har faktisk sådan en, og når jeg siger det, så bliver det ligesom om det summer helt vildt meget af mine ben endnu. At det er sådan en, jeg ser ligesom sådan høj energi, der står her imellem os rundt om, sådan en høj, lyserød, rød, lysende, kærlig, varm kærlighedsenergi, kvindelig, feminin. Altså, der står til rådighed for os her nu, til at formidle det budskab, som kommer i kærlighed, med kærligheden. Og med kærlighedens kraft, og med det feminine element, forhold til intuition, medfølelse og omsorg. Og ligesom give plads til de værdier. Det støtter os op i at give plads til de værdier, så vi kan tage de værdier med ud i verden. Fordi jo flere mennesker, der gør det, så vil de kunne mærke, hvis de skal mærke det, at det her også har betydning for dem. Og det er derfor, det er så betydningsfuldt, når vi ligesom bare er med det, vi er. Altså, når vi går med de værdier, der kommer til dig, og er det, går ud i verden med det. Så når vi stiller os i den der kærlighedskraft, så kan vi gå ud i verden fra det sted, og være det, og dele det med de andre. Ja, men jeg får også sådan en følelse af medfølelse, at den måde, vi har håndteret og taklet problemer på, og udfordringer og livet på, det har været ekstremt maskulint og hårdt, og med en yang-energi, som der har været noget handling og noget fremdrift og noget. Jeg får nærmest sådan et billede af noget jern. Altså det er benhårdt. Og så får jeg den her følelse af medfølelse, medmenneskelighed. Altså den her yin-energi, som ikke det modsatte, men de understøtter jo faktisk hinanden, når vi tillader dem begge to at være der. Det er bare det, menneskeheden måske lidt har glemt her på de her breddegrader. Det er at skabe plads til yin-energien og det feminine. Og nu er tiden bare kommet til, at den måde, vi skal løse
de udfordringer og problemer på, og den måde at være i livet på, som der er behov for nu, der er det altså alt afgørende, at vi kan finde vores yin-side frem, og begynde at turde operere og inkorporere det, som værende lige så naturligt, som den måde, det er maskulint, og det yang-energien har føles for os før. At det er meget, meget, meget vigtigt, at vi forstår, at det er nu, at vi skal finde den side af os frem, om vi er mænd eller kvinder. Så er den nødt til at frem. Så vi kan få lavet samme skabelse simpelthen imellem det feminine og det maskuline. Så der kommer den her helt anderledes medfølelse med hinanden, fordi vi er et, og fordi vi ikke er adskilt. Så hvis vi ikke føler medfølelse for andre, så føler vi heller ikke medfølelse for os selv. Og det er hele det her, der skal til at gå op for os nu. At vi er et. Jeg får sådan et billede af, altså du og jeg, Susan, har jo før fået det her billede frem af, hvordan at elementerne i vores krop ligesom er forbundet. Altså at der skal ligesom skabes flow igennem, altså imellem de her elementer, hvor jeg får sådan et billede af det her flow mellem vores hjerne og vores hjerte. Altså det her yin og yang element, som du taler om. At der ligesom skal skabes gennemstrøm igen, sådan at vi kan bruge, så vi ikke kun går ud i verden, og vi ikke kun interagerer med hinanden ud fra vores hjerne og ud fra vores ligesom sådan fornuft og frontallapperne og sådan de mere maskuline værdier og principper, men at vi får skabt den samklang, altså den koherens med vores hjerte, og får yin-elementet med, og få det integreret, få det kultiveret, og få det åbnet op igen. Det er ligesom også en måde at få det åbnet op igen, sådan at vi kan begynde at få skabt den her samklang. Det er ligesom sådan et flow for mig, op fra hovedet og ned. Det går i sådan en bane, og man kan næsten også se for sig, at inde i det, der kan godt være nogle lukkede elementer, så vi ligesom så skal få skabt op, altså der skal skabes plads til, at det kan strømme frit, sådan at vi kan bruge alt, hvad vi er. Man kan sige, at hjertet og den feminine energi er jo også vores intuition, og den der mere sådan den intuitive skaberkraft. Og den har vi lige så meget brug for, når vi går ud i verden. Vi har brug for den her sammenhæng mellem alt, hvad vi er som mennesker. Det er ikke kun den ene side, som ligesom har styret vores samfund altså siden industrialiseringen, der har det jo ligesom været de maskuline principper, som har haft betydning for den måde, vi har konstrueret vores samfund ud fra. Og det er på tide at skabe gennemstrøm. Altså, vi skal også have et mod på en eller anden måde, fordi vi skal ned og mærke noget, vi har lukket væk, altså noget, vi har lukket ned for at kunne overleve. Det er ligesom om jeg får sådan et billede af, at det er ikke noget, vi har gjort bevidst, det er noget, vi ligesom har lært. Det er noget, vi er blevet kultiveret til, så derfor så er vi lukket af for den del af os selv, for at kunne overleve, og for at kunne være en del af de principper, som vi er blevet født ind i. Så det er en måde at faktisk at ture og give plads til at kunne mærke hjertet igen, og kunne mærke den kraft. Fordi når vi åbner op for det, så kan der også være nogle sårbare elementer i os, der kan måske være svære at være i, fordi vi har lukket ned for det. Men det der er ved det, det er, at når vi tør at åbne op for det, så kommer til at mærke helheden igen. Helheden ved det at være mennesker, at være til her på jorden. Når vi åbner op for at mærke den kraft, der ligger gemt i hjertet, i de feminine energier, og få dem integreret igen i vores samfund. Så vi har brug for en masse modige mænd og en masse modige kvinder, der ligesom tør at stå ved, hvem vi også er. Alt hvad vi er, og vise verden det. Fordi jo flere der gør det, jo flere
altså så inspirerer vi hinanden, når vi kan mærke hinanden på den måde, så kan det også ligesom tænde en ild, eller at stå en spire inde i hinanden, sådan at vi kan begynde at mærke det sted inde i os selv også. Ja. Ja, jeg får det her billede, som jeg faktisk også har fået tidligere på ugen i en fjernhealing til en klient. Den kommer til mig igen nu. Det her billede af, at vi skal partnere op med den side af os, vi ikke har været lige så meget i kontakt med. Så når vi føler en længsel efter et andet menneske, noget uden for os selv, så er det fordi, at vi ikke ved, at det vi egentlig længes efter, det er den side af os, vi ikke har været i kontakt med. Så den viser sig faktisk på den måde i den her fjernhealing i den uge her. En kvinde, der gik op af kirkegulvet i sin lange, smukke, hvide brudekjole med slør ned over ansigtet, og hun gik op af det her kirkegulv, og jeg var ligesom inde i hende, vi var ligesom i et. Og da hun så kommer op til alteret og skal møde sin udkårne, så står den side af hende selv, som hun ikke havde været i kontakt med, siden hun var helt lille. Så det var den, hun skulle gå i ægteskab med. Og ikke nogen som helst partner uden for hende selv, der var adskilt fra hende. Det var den side af hende selv. Og jeg oplever nøjagtigt det samme billede lige nu af, at vi skal genfinde noget, vi altid har haft. Vi kom med det, men vi er ikke blevet opfordret til det. Vi er ikke blevet Det er ikke blevet anerkendt, hvis vi har sagt, at jeg følger mit hjerte i det her, eller det føles sandt i hjertet, selvom det virker rationelt ufornuftigt. Altså der har manglet opbakning på grund af uvidenhed og manglende bevidsthed. Så der er ikke systemer eller mennesker, der på den måde har bevidst desavoueret det samfund, vi har fået bygget op, men det er ikke desto mindre en kendsgerning, at det har ikke været velfungerende længe, at vi ikke har været i kontakt med den del af os, som er så essentiel. Så tiden er ligesom til, at vi skal indgå partnerskab eller ægteskab, eller hvordan vi nu skal. Vi forklarer det med os, den del af os selv, nemlig den feminine del, som Maria Magdalene hun også repræsenterer. Jeg synes, det er så fint et billede, at vi skal indgå et ægteskab med os selv. Den del af os, vi har glemt. For på den måde kan vi føle os hele igen. Det er et meget smukt billede. Og man kan sige på en måde, så ligger der også en frihed i det element, at det faktisk er noget, der findes inde i os selv. Det er ikke noget, vi skal gå og lede efter uden for os selv. Så hvis man ligesom går ud fra, at vi er her på jorden, fordi at vi har sagt ja til at være her. Og vi har sagt ja til at komme her som mennesker med en sjæl og med noget karma, noget vi skal ned og forløse. Det vil sige, at det er jo i virkeligheden en form for sådan et, hvad hedder det på dansk, et curriculum, altså en lærebog, vi skal ned og tage. Altså vi er her for at lære,
Og hvad nu hvis, at en af de ting, som står rigtig tydeligt for os, at vi skal lære lige nu, der hvor vi er i historien, der hvor vi er som menneskehed, og som sjæle, og som univers, og som i virkeligheden det hele, det store billede, at det er at stoppe med at lede efter ting uden for os selv. Men at den måde, vi ligesom finder hjem på, er den måde, vi egentlig kan blive frie på igen. For jeg tror rigtig mange mennesker drømmer om at blive frie, fordi vi i virkeligheden har skabt et samfund, hvor vi føler os ufrie. Men at det ikke handler om at skulle leve op til en masse ting, eller finde en masse ting, eller opnå en masse ting uden for os selv. Men det er at finde de dele, eller den del i os selv, som vi har kommet til at undertrykke, eller glemt at se, eller glemt at anerkende, eller ikke har lært, altså fordi vi ikke har lært det. Fordi vi har lært at tro på, at der var noget andet uden for os selv, der var mere betydningsfuldt, end at lytte til at finde hjem i både vores fysiske krop, men også vores sjæl, vores sind, altså alt det, der gør, at vi er mennesker. Så skaber det jo faktisk en helt enorm frihed, hvis at det er det, vi også er kommet her for at lære. Det curriculum, eller den lærebog, vi ligesom har sagt ja til at komme herned til jorden for at tage, eller for at læse, at det er en del af den rejse. Så vi ikke skal løbe med hovedet under armen efter alt muligt, som måske slet ikke er vigtigt. Det er bare noget, der ligesom på en eller anden måde forvirrer os eller begrænser os. Noget vi tror er vigtigt, eller noget vi har lært at tro er vigtigt. Så jeg får også ligesom sådan et billede af, at flere og flere vågner op til det der med at mærke, at hvad er det egentlig, jeg har givet værdi i mit liv, og hvorfor er det her egentlig vigtigt? Hvorfor gør jeg tingene på den her måde, jeg gør det? Og har jeg egentlig lyst til at blive ved med det? Det der med at ture og stille sig selv de spørgsmål, selvom at det kan være pisse angstprovokerende. Fordi at det har været med til at skabe grobund eller ligesom fundamentet for den måde, vi har levet vores liv på, den måde, vi har forstået os selv på, og den måde, vi har forstået, hvad livet er på. Men der ligger en frihed i at gå ind og mærke, at vi er her altså ikke for at opnå en masse i den ydre verden. Vi er her for den rejse, som foregår inde i os selv. Og den rejse er i balance, hvor vi også skal finde den balance mellem vores maskuline og vores feminine. Det er også en del af den rejse at give plads til alt, hvad vi er. Altså til hele os. Og ligesom også at mærke, at det hele har betydning. Det er bare en ydre konstruktion, som har besluttet, at det kun er de maskuline, som har betydning, men det er ikke det, der... Altså, det er ikke sandheden. Og det at vi hjælper hinanden til at give plads til den anden del igen, og åbne op for den del i os selv, som vi har brug for at gå op ad det kirkegulv med os selv og se os selv i øjnene. Det kan jo være forskelligt inde i hver af os, hvad det er, vi har undertrykt. At det synes jeg er et sindssygt smukt billede på den tid, vi er i lige nu, og som vi går i møde. Hvad det er, hvad det er, vi skal finde hjem til. Og hvad det er, vi skal ture og kigge på igen og se i øjnene i virkeligheden selv. Og den del af os selv, vi har lukket ned for. Eller ikke har ture at give plads til.
Og det er der ikke, og det er også vigtigt at vide, at der er ikke noget, der er forkert. Vi har kun gjort det, vi har gjort for at overleve, fordi vi har troet, at det var det, vi skulle for at overleve. Men flere og flere mærker ligesom, at vi har brug for mere. At det ikke er det, der gør lykken og få alle de her ting på plads. Og så har jeg det, og så kan jeg være glad. Der er rigtig mange, der mærker, jamen, der mangler noget. Jeg mangler et eller andet. Og måske er det, mange egentlig mærker, det er, at de har brug for at vende blikket indad. Og komme på den rejse med sig selv, frem for den ydre verden, hvor vi har løbet efter alt muligt ydre, vi hele tiden skulle opnå eller have. Og det er et virkelig fint billede på det, du har fået ind, Susan. Ja. Jeg vil også godt lige tage den videre, den du siger med at overleve. Det er som om, at vi har bare skulle overleve. Og det er det virkelig. Det er ligesom får ned nu, det er, at vi skal gå fra at have levet i en æra, hvor det har handlet om udelukkende at overleve af en eller anden grund. Og at nu skal vi gå fra derfra og så til faktisk at leve. Og det er klart, at når menneskeheden skal gå fra at have bygget hele sin eksistensberettigelse ud fra en berettigelse, og det skal skifte over til en ny, så vil det føles fuldstændig som, at benet bliver revet væk under os. Men det behøver ikke at betyde, at det er forkert af den grund. Bare fordi, at det kan føles utrygt i en periode, så betyder det ikke, at det ikke vil føre til noget godt. Men når man er i et overlevelsesmode, så vil man jo have antennerne ude hele tiden. Vores ego vil have antennerne ude hele tiden for, hvad er til vores bedste for at overleve. Og de antenner er tiden til, at vi skal til at pakke lidt ned nu, og ikke at være så alert, men i langt højere grad kunne læne os ind i en tillid til, at hvis vi flyder med strømmen, i stedet for at kæmpe og for at overleve, så vil vi opleve et kæmpe skift. Og vi kan kun gå fra et overlevelsesmode til at leve i stedet for. Vi kan kun komme dertil, når vi kan slippe den kontrol og den overlevelsesangst, der ligger over i den maskuline side. Så det er først, når vi ligesom føler os klar til at kappe båndene til det, og læne os ind i noget, der både er større end os, men også en tillid, en tro. Altså det, der skal til, når man lader sig vælte ud i vandet og bare lader sig flyde med, det er også en tillidssag. Der er rigtig mange, der ikke kan flyde, fordi at man kæmper imod. Det er når vi overgiver os til vandet, til vores egen kropsvægt i vandet. Det er der, vi opdager det tyngdepunkt. Det er der, hvor vi opdager, at vi kan flyde. Men det kræver overgivelse. Og det gør det altså også at gå fra at have været drevet rigtig meget af vores maskuline værdier, til at skal nu turde flyde meget mere med. Så ja, det kan godt komme til at føles angstprovokerende, men det gør forandring altid for vores ego. Men når vi kommer mere over i den feminine side af os, så er det også der, hvor vi faktisk har muligheden for at skabe meget mere plads til den anden del af os, nemlig vores sjæl, som ikke har fået vanvittigt meget plads i en periode, altså i en æra, hvor det har været overlevelse, der har været altafgørende. Fordi det er egoet. Det er egoets magt, der har været behov for, og kraft
og saft, handlekraft, der har været behov for at kunne overleve. Men for at kunne leve, så kræver det, at vi kommer i kontakt med den anden del af os, som har ligget i dvale for manges vedkommende, eller vi kun har set glimtvis, nemlig vores sjæl. Og når vi får kontakt til sjælen, som er der, hvor den ægte visdom bor, og ikke den egoet bilder os ind af visdom, så vil vi pludselig få en oplevelse af, at vi mærker, hvad der er sandt. I stedet for, at vi måske har haft tendens til at gå med, hvad vi ved, der bør være sandt. Det er meget stor forskel på at vide, hvad der er sandt, og så kan mærke, hvad der er sandt. Det kommer 2 meget forskellige steder fra. Og nogle gange skal vi bare vide, hvad der er sandt, og andre gange, der er det en meget stor fordel at kunne mærke, hvad der er sandt. Og det er når der kommer balance imellem de 2 poler i os, de 2 sider af os. Det er når vi indgår et ægteskab mellem de 2 sider, og vi begynder at danse vals mellem sjæl og ego, at vi kan mærke, at vi kommer hjem. Og at det ikke er det uden for os selv, der er afgørende for vores overlevelse. Men at det er tilstrækkeligt med den væren, der vi vil kunne mærke, føles så rigtigt, og som føles som hjem. Nu er jeg jo selv sådan en, der føler, når jeg kan mærke det, der ligesom bliver, altså sådan, jeg er meget sådan fysisk i forhold til at kunne mærke energi. Så når du taler om det her, Susan, og jeg bare kan mærke det, altså jeg kan virkelig mærke det i min krop, så har jeg jo lyst til at bevæge mig, og jeg har lyst til at arbejde med energien og danse, og altså sådan, det er sjovt at mærke, altså jeg tænker, der kan være andre, altså det der med, at vi er så forskellige i hvordan vi mærker, altså hvordan mærker vi så den her, altså hvordan mærker vi egentlig vores sandhed, hvordan føles det egentlig også, det er jo også sådan en træning over tid, fordi vi har været så vant til at lade frontallapperne beslutte, hvad der var rigtigt og forkert, og hvad der var sandt og usandt, og hvad der var godt og skidt. Så det der med faktisk at træne, vi skal ind i at lære at mærke selv, hvordan finder jeg så ud af, hvad der er sandt for mig? Hvordan mærkes det inde i mig? Er det i min krop? Er det i mit hjerte? Altså, hvad er det for nogle sansninger, man skal have gang i? Altså, for det er faktisk også noget, man skal kultivere og træne, for at lære at mærke, hvad der er hvad der er sandt for en selv. Men for min vedkommende, så er det meget fysisk. Så når jeg mærker energi, så har min krop lyst til at bevæge sig og arbejde med energien og sådan, du ved, ja. Det er også bare sådan det der med, at vi er alle sammen forskellige, og den måde vi mærker ting på er også altså forskelligt. Så jeg tror også en del af vores rejse, det kan være det der med at, altså mod, når vi skal gå op ad det kirkegulv der og stå over for os selv og se os selv i øjnene, så der er jo også en rejse der, hvor vi skal lære at finde ud af, hvem er jeg egentlig, og altså som ikke bare er den her menneskelige psykologiske konstruktion, som jeg har lært at være der mit ego, men hvem er jeg som sjæl, og hvem og altså alle dele er jeg jo, altså men hvem er alle de her dele af mig, og hvem taler nu, og hvad skal jeg egentlig lytte til? Det kan være nogle gange det, der tror jeg, der kan være forvirrende ved at være menneske. Så den her rejse med at finde derhen, er jo også med at finde ud af, hvordan skal jeg finde min vej her? Hvad har jeg brug for at lære at kunne mærke det her i mig? Hvordan kultiverer jeg og mærke min intuitive sandhed? Ja. Ja. Men
Det hele starter med en villighed til, og en åbenhed over for, at det her kunne være sandt, det vi nu har fået ned. At det faktisk kan være rigtigt, at vi kan stoppe med at lede efter det uden for os selv. Men at vi kan læne os ind i en helt ny måde at se på os selv på, og verden og hinanden på. Altså i det øjeblik, at vi åbner op for villigheden til at ture og tro, at det også kunne være sandt, selvom det er noget helt andet, vi har blevet opdraget til indtil nu, det er den store åbning til, at det overhovedet kan ske. Så hvis man har spor lyst til at arbejde med det her, så vil jeg klart invitere til, at man starter med at sige til sig selv, at jeg er villig til at se verden og mig selv og mine omgivelser på en helt ny måde. Bare den villighed, den kan skabe mirakler. For vi kan ikke bare gå fra at have været i verden på en måde, og så til på et splitsekund og integrere en helt ny tankegang. Fordi det kunne vi godt, hvis vi ikke havde et ego, men den skal vi jo lige have med i det. Og omkodes, og den skal lige forstå, at det er et lidt andet game fra nu af. Og det bliver vi nødt til at gøre med babyskridt. De kan også være store, men det gøres jo ikke fra den ene dag og til den anden. Og det skal vi bare have medfølelse for os selv overfor. Og ikke blive utålmodige. Fordi utålmodighed er jo også noget, der hører til egoet. Fordi at utålmodighed kommer ud af en lineær tankegang. Og når vi siger ja tak til at åbne op for vores sjæl, så er der ikke tale om lineær tid mere. Så er utålmodighed, det kan vi ikke bruge til noget. Fordi at det sker, når det sker. Og når timingen er rigtig. Og når tiden er der til det. Og det kan være svært for nogens utålmodige egoer at komme overens med, men det er ikke desto mindre en af vejene til det, det er også at kunne læne sig ind i. I tilliden til det, og ikke lade sig rive med af utålmodigheden. Og stå af, fordi det går ikke stærkt nok det her. Ingen af os ved jo, om det går stærkt nok eller ej. Det kan være, at det går lige præcis lige så stærkt, som det skal. Det kan også være, at det ikke gør. Men det skal vi ikke ind og dømme i. Vi skal bare kunne være med det. Så flyder vi. Det er det, der svarer til at flyde på vandet. I det samme øjeblik, at vi begynder at hive os selv ind mod land og gribe fat i en gren eller et eller andet, der stopper for at vi kan flyde, så stopper energien. Og så kan mistillid og utålmodighed og det passer ikke, eller det er ikke rigtigt det her for plads. Men når vi ligger der i fuldstændig og bare flyder med, så kan vi også mærke, hvad der føles sandt. For det kommer fra et andet sted. Og når vi har mærket det en gang, så glemmer vi det aldrig igen. Så glemmer vi ikke, hvor det kom fra, den følelse. Og så ved vi det til næste gang.
Ja, så man kunne jo egentlig slutte af med at sige, at altså, hvor er vores allesammens, en del af vores allesammens curriculum, det er at lære, at livet er en proces, og at faktisk at overgive os til den proces, som det også er at være her på jorden. I stedet for, at ligesom du får det, jeg får et meget tydeligt der billede, du viser, at når vi ligger os og flyder med, så er vi med livet. Så alt det livet er, fordi livet er det hele, og så går vi med i den proces, som alle de ting, der nu sker, i stedet for på vejen at tage fat i en masse grene for, den her vil jeg holde fast i, eller den her, den vil jeg ikke have noget med at gøre, og så potter vi den over, og så får vi ikke det med, som vi skal have med, men i virkeligheden at slippe behovet for at holde fast, eller korte over ting, som bare er en del af vores proces her i livet, og en del af det, vi skal igennem, og en del af det, vi skal lære. Men jeg tror også, det er nok vores allesammens, en af vores, noget af det, der kan være sværest for os alle sammen, det er at frigive den kontrol, fordi vi jo netop også har lært, at vi skal kontrollere alting for at overleve. Så det trækker egoet big time, solar plexus, når vi frigiver. Men totalt meget opmuntring her for mig også til, at vi står sammen og er modige og øver os og opmuntrer hinanden. Og ja, vi har brug for hinanden i den her proces også. Fordi det er ikke bare noget, man gør. Det er en proces, altså som Susan også siger. Og vi kan ikke lære det hele på én gang. Og nogle gange kan vi også godt føle, at vi går tilbage mange skridt. Men det betyder ikke nødvendigvis, at vi er gået tilbage. Det er bare fordi, der var en del der, som vi lige skulle have med på vejen, eller som lige skulle med, for at vi kunne slippe den gren også, mens vi flød med. Det betyder ikke, at alt det andet, vi har lært, det bare er forsvundet, eller at vi ikke har fået det med. Det er der stadig. Og når vi så er kommet, måske har fået sluppet det der var 10 skridt tilbage igen, så mærker vi lige pludselig, okay, nu kunne jeg mærke det igen. Nu er jeg faktisk tilbage her, hvor det føles rigtigt. Ja. Ja, og jeg får lige lyst til at binde en sløjfe på det med at gå fremad eller gå tilbage. Altså en proces, en udviklingsproces er ikke lineær. Det er en spiral. Vi skal se det som en spiral, vi går på. Så det vil sige, at vi går altid opad. Og opad, og opad, og opad. Så når vi oplever tilbagegang, så skal vi egentlig bare se det som, at vi kigger lidt ned på noget, der skete nede på, lidt længere nede i spiralen, men vi går aldrig tilbage. Vi går altid fremad. Og så kigger vi ellers nogle gange ned på den her spiral, vi har gået på. Og nogle gange er vi lige nede og henter os selv lidt op dernede fra igen, men vi går aldrig tilbage fra i forhold til udgangspunktet. Vi går altid opad, men ikke i en lineær proces. Jeg får faktisk et billede, når du viser det her, at det er egentlig slet ikke fordi, der kan bare være dele. Altså hvis vi ser det hele som den her cirkulære proces, som ligesom bare fortsætter ud i en uendelighed i virkeligheden. Så når vi ligesom går her på livets rejse her, så kan der måske være dele af os selv, som vi nogle gange har brug for at hive op nedefra. Altså, så det er mere sådan det er ikke, at vi går der ned igen, eller sådan. Jeg får bare sådan et billede af, at det kan være, der var dele, vi ikke lige fik taget hånd om der, som vi så har mulighed for at hive med os op, eller kalde hjem igen på vores rejse. Ja, det var også et meget fint billede, det der, Susa. Ja, og det er også fordi, at når først vi har
har sagt ja tak til at gå ud på den her rejse. Så de ting, vi oplever, sådan er det jo også på en hvilken som helst anden rejse, vi tager på i livet. Det kan også være en ferietur til Mallorca. Hvis først vi har oplevet noget, så kan vi jo ikke sige bagefter, at det findes ikke. At nu vil jeg gerne slette det fra mit liv. Altså, når først vi har oplevet det, så har vi oplevet det. Og så er det blevet en del af os. Og det er det også, når vi begiver os ud på vores rejsen hjem, eller udviklingsrejse, eller hvad vi nu kan lide at kalde det. Så de ting, vi oplever der, kan ingen jo tage fra os. De bliver en del af os. Og derfor kan vi heller ikke miste det igen. Men vi kan glemme det lidt, og så kan vi hive det op igen. Den del af os, der lige skulle mindes om det igen, eller som lige var kommet lidt bagud. Men i det store hele er vi ikke som en helhed betragtning kommet bagud. Der er bare lige en lille del af os, vi lige skal hente hjem. Men det vi har oplevet, det har vi oplevet. Det er blevet en del af os. Det kan man ikke tage fra os. Så det vi ved, det ved vi nu. Derfor kan vi ikke gå tilbage. Altså det kan aldrig blive en tilbagegang. Jeg har engang hørt det udtryk, der hedder the forgetting is the remembering. Ja. Hvis det giver mening. Kan du ikke lige prøve at forklare den? Jo, men det er fordi, at man kan sige, at remembering, det er jo egentlig vores, altså det der sted, når vi bare mærker, at vi er en del af alt. Ja. Og vi er en del af, altså det der sted, hvor vi føler, at vi er alle sammen et, og vi kommer alle sammen fra det her enorme, skabende, kærlighedsfulde felt, hvor at vi bare er en enhed. Det er jo ligesom the remembering, og væk fra, altså ind i sjælen, ind i vores højere selv. Og vi kan ikke undgå, at når vi som mennesker tager den her rejse, fordi vi er kommet hernede på jorden med den her fysiske krop også, som jo også samler en masse ting op, og det her ego, og så er vi i en kultur, som også har lært os en masse ting, så vi kan ikke bare, som du også sagde, Susan, gå fra 0 til 100 på én gang. Så vi vil mange gange på den her rejse ryge ind i de her gamle mønstre, eller ind i en krop, der siger fra, og alle de her ting, som ligesom gør, at vi måske ryger tilbage i vores ego, og så står vi der og tænker, okay, har jeg mistet det hele nu? Altså, har jeg glemt alt igen nu? Og så, nej, det har du ikke. Altså, fordi så ryger du tilbage igen, når du går ind i det og arbejder med det igen, så står du lige pludselig der og kan mærke hjertet åbne sig igen, og du mærker enheden og kærligheden i dig, og at der ikke er andet end det. Og så gør det bare the remembering so much more sweet. Altså sådan, den der, det er jo egentlig det der, the forgetting is the remembering. Fordi hvis der ikke var forgetting, så var der jo heller ikke remembering. Altså det er jo hele, det er jo det der med, at der ikke er noget, altså det er jo hele det her polarisering, at vi ikke polariserer det, at noget, altså yin og yang, vi har brug for balance med det hele. Vi skal ikke forkaste noget og sige ja til noget andet, fordi vi er det hele. Det er jo, og vi har faktisk også brug for at arbejde med den balance. Det er jo også det maskuline, feminine, at få begge poler ind, så vi kommer til at skabe samklang mellem polerne, sådan at polerne ikke skal forkaste hinanden, men rent faktisk skal arbejde sammen og bidrage sammen til at skabe os og hvad vi nu ellers har lyst til at skabe i den her verden. Men den med remembering, den underbygger jo også det her med, at vi skal ikke lede efter noget uden for os selv, fordi da vi kom hertil, der kom vi med den visdom, vi har behov for. Yeah. Så det er jo ikke fordi, vi skal lede efter den uden for os selv, eller læse os til den i en bog. Vi har den jo indeni,
Og vi bærer på den, vi har bare ikke været i kontakt med den, fordi vi har ikke haft adgang til de sider inde i os, som havde adgang til den viden. Så det handler ikke om ny viden, det handler om at huske den viden, vi allerede har inde i. Ja. Og det er også ret smukt, når det går op for os, at vi kan stoppe med at lede uden for os selv. Og vi skal bare huske det, vi har glemt, Ja. og som vi er kommet til at fjerne os fra. Fordi vi også har sagt ja til at have et ego, som hjælper os med at overleve. Den har bare taget lige lovlig meget, fået lov til at fylde lige lovlig meget, så det er blevet ren overlevelse, i stedet for en sund balance imellem at overleve og leve. Men det er jo så den viden, der er ved at komme nu frem til os. Et lille opgør, der skal til for at en invitation til os alle sammen til at prøve at invitere op til dans. Egoet op til dans med den side af os, der har været glemt indtil nu, men som har lyst til at komme til live. Komme op til overfladen og berige os. Og oprigtigt og bogstaveligt vække vores sjæl til live igen. Ikke at den ikke har været levende hele tiden, men at den får plads nu. Tiden er til, at den skal have plads i lige så høj grad som egoet. Så det kan være, at du får lyst til liv og at danse det ud. Det har jeg altid lyst til. Ja. Jeg får lyst til at bevæge min krop. Det er sådan, energierne kommer til udtryk i mig. Det er virkelig fysisk. Jeg kan mærke det meget fysisk i min krop og i mine sanser. Der må være andre derude, der har det ligesom mig. Ja. Og så får jeg også sådan et billede af til det, du siger, Susan, at og når vi har brug for støtte, altså i det her arbejde med at give sjælen plads igen og give den stemmen for, altså give vores sjæl lov til at have den her stemme, som rigtig mange af os også længes efter, så kan vi kalde alle gudinderne ind, altså Maria Magdalena og alle hendes venner, de står ligesom bare, jeg får sådan et billede af, de står ligesom bare sådan på række rundt om os i sådan en cirkel og bare holder os i det arbejde. Så har vi brug for ligesom en kærlig vejleder eller en energi at stå i, så vi kan ligesom blive ved med at lave det her arbejde, eller når vi føler, at vi rører ud af kurs, eller så kan vi ligesom bare kalde ind, og så står de der bare og støtter os, og guider os, og hjælper os, og holder os i det arbejde. Både som enkelte individer, men i den grad også, når vi går sammen, som vi som menneskehed. De har os, altså. Ja, De er med os. Vi skal bare række ud til dem og bede dem om at sige tak, fordi I hjælper mig og støtter mig og guider mig på den her rejse her. For vi har jo vores egen fri vilje, så selvom de står der, så gør de ikke noget, hvis vi ikke spørger dem, om de vil hjælpe os. Men når vi spørger dem, så sker der altså virkelig ting og sager. Ja. Så går diamanten fra at have været en helt uskyldig sten til at bare eksplodere i farver, som en diamant nu kan gøre, når lyset falder rigtigt på den.
Og det, Så altså det, jeg har igen lyst til at udtrykke det med min krop, det du siger. Så vi må hellere snart standse den her stillesiddende seance, så du kan Ja, komme ud og danse. min krop den kan snart ikke sidde stille mere faktisk. Nej. Mm. Men måske skal vi bare sige tak til energierne for at Ja. have været til stede her og givet os den her, været med til at sætte ord på de her ting her. Tak. Givet os, ja, tak. Også tak til dig, fordi du har siddet her og holdt energien sammen med mig. Tak til dig. Tak til feltet. Namaste. Namaste.